Vi venter her. Prøv lige at se ham. Jeg tror bare, han styrer hele lortet. Du har også styr på tiden, ikke? Halv time. Hold da kæft, mand. Se det ur der. Hvordan fanden har han fået råd til det? Hvad er det for en ur? Casio. Casio? Skal der ikke Casio? Er ikke bare en eller anden lortekopi fra Taiwan eller sådan noget? Det her er der. Hvordan kan han være så cool? Han er jo bare en nybegynder. Er den varm? Ja. Fedt nok. Bare synd, det ikke er læder, ikke? Hvad er det her? Ægte læder. Fanden, du ligner jo en bums i den, altså. Var ikke noget med, du lavede... var det 4 jobs i sidste uge? Eller sådan? Jo. Er ikke så tosset, hva'? Men for en amatør. Hvor længe har du været her? Hvad er det 6 uger? 6 måneder. Han skal kraftedme ikke tage mit job, mand. Sådan en fucking lille lorte undermåler, mand. Så kan det godt være, at han har stil, ikke? Men det er bare for meget, mand. Jeg knokler røven ud af bukserne i 6 fucking år, mand. Og så kommer han bare der og æder mit slik, altså. To minutter. Ja, jeg er sgu klar. Hvis du bare passer dit, så passer jeg mit, ikke? Hvad... Hvor fanden har du den der fra? Den her, Ja, hvor har du den fra? den har jeg fra chefen. Fra chefen. Har han givet dig den? Sådan en motherfucker gun. Efter 6 måneder. Og jeg får sådan en lille lorteærtebøsse efter 6 år. Hvad fanden er dit problem? Er du misundelig? Gud, er dig misundelig? Er du misundelig? Du er da skide misundelig, mand. Vil du have den? Hvad? Stå. Tag den! Hvad? Hvordan afsikrer det her lort, mand? Hallo? Hey! Hvordan afsikrer det